Du har fingeren foran linsen? Nej, det har jeg ikke. Det er et actioncam, så vi vil gerne have noget action. Ja. Niels, lav lige noget action. Du må lige hoppe lidt. Prøv at hoppe lidt. Yes. Hvor er alle dine nøgne damer? Der er ikke ret mange nøgne damer. Nej, faktisk nogle gode derovre, tror jeg. Jeg får også nogle kanaler med. Ja, hun er fin.